100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet ligeret? Mange mødre drømmer om en lille prinsesse. Men ikke alle døtre kan levere drømmen. Min mor har i alt 3 sønner, så da jeg blev født, så fik hun endelig sin drøm opfyldt om at få en lille prinsesse. På børnebillederne er mit tøj lyserødt, lilla og turkisblå, og på mit værelse, der hang der prinsessebilleder hele vejen rundt. Men jeg blev aldrig mors prinsesse. Det hele startede, da jeg var 13 år. Jeg mærkede, at jeg var anderledes end alle andre, men jeg tænkte egentlig ikke videre over det. Da jeg blev 15, og intet havde ændret sig, vidste jeg nu, at jeg var lesbisk. Da jeg nu var 100% klar over, at jeg var til piger, så synes jeg, at min mor og far skulle vide det. Men det var svært. Igen og igen udskød jeg det, og efter 3 måneder havde jeg stadig ikke turde sige det. Og så en dag, der sagde min veninde til mig, at hvis jeg ikke sagde det, jamen, så ville hun sige det. Så da jeg kom hjem efter skole, der gik jeg ind til mine forældre og sagde, at der var noget, jeg måtte snakke med dem om. Stemningen var presset. Jeg var nervøs, men jeg sagde det til dem, som det nu engang var. Jeg er lesbisk. De vidste nu, jeg var til piger. Jeg var lettet, men deres reaktion havde jeg ikke set komme. Min mor sagde kun 1 ord. Klamt. Min far, han sagde en hel sætning. Han sagde, jamen, så snakkes vi bare, når du kom til fornuft igen. Da de havde sagt det, vidste jeg slet ikke, hvad jeg skulle gøre. Der gik et år, hvor jeg ikke boede derhjemme. Jeg havde det dårligt. Jeg blev kotter. Det skar mig selv, bare for at få smerten ud. Så en dag, der ringer min mor og siger, at vi skal snakke om alt det her. Min mor fortalte mig, hvorfor hun havde sagt, at hun syntes, min seksualitet var klam. Hun sagde, at det var fordi, det kom som et chok for hende. Mor havde regnet med, at jeg skulle være hendes lille prinsesse, men jeg går ikke med makeup eller kjole. Jeg er en drengepige, og det har jeg altid været. Men min mor har fundet ud af, at jeg stadig kunne være hendes lille pige, også selvom jeg er drenget. Min far, han var der også. Han sagde undskyld, og at han syntes, jeg var sej, fordi jeg turde stå frem med det. Den dag i dag har min mor og jeg et helt særligt bånd til hinanden, som slet ikke kan erstattes. Men jeg har stadig et stramt forhold til min far. Hvis jeg en dag selv får en datter, så vil jeg lade hende bestemme alt. Måske vil der være en kjole eller 2 i skabet, men jeg vil ikke tvinge hende i dem. For ved I hvad? Ikke alle piger er små prinsesser.